Når vi smider affald i affaldsspandene ved vores boliger, smider vi samtidig lugten af skrald ud af boligen. Men det vi måske tænker mindre over, er, at den skraldemand, der henter affaldet, både møder lugt og tusindvis af mikroorganismer, der udvikler sig i det rådnende affald. Og skraldemanden risikerer både at indånde lugten og de usunde organismer ude ved skraldebilen og tage det med ind i bilen. Derfor er skraldebiler i Pandrup i Nordjylland som et forsøg blevet udstyret med luftrensere, der skal hjælpe skraldemændene. Han gør det her flere hundrede gange om dagen. Når du vipper containeren, så står det jo ud over hele bilen. Når folk ikke pakker affald ind, det står en støvsky af den anden verden. Du kan være fuldstændig totalt hyldet ind i støv. Der er ingen tvivl om, at jeg slæber alt det støv og de bakterier med herinde i førerhuset. Undersøgelser har tidligere vist, at affald kan indeholde store mængder sygdomsfremkaldende mikroorganismer, der blandt andet kan fremkalde hoste, hovedpine, mavepine og diarré. Derfor har Teknologisk Institut kørt et forsøg siden starten af juli, hvor luftrenser har været monteret i førerhuse i skraldebiler i Pandrup, i blandt andet John Christensens bil. Og luften kommer så igennem nogle forskellige filtre, nogle højeffektive filtre, kaldet HEPA-filtre. Der er også noget andet UV-teknologi, som ligesom slår det ihjel, der nogle gange kommer ind og lander på filteret. Jeg synes, det kunne være spændende at finde ud af, om det var noget, der kunne hjælpe os i dagligdagen. Forsøget har kørt på den måde, at luftrenserne har kørt 14 dage tændt og 14 dage slukket, samtidig med, at den tæller har målt partikler i luften. Så den kører også i al den tid, hvor John han er ude at køre. Efter 4 måneder er forsøget slut. Jeg havde nok ikke forventet, at det gav det resultat, som det kom frem til. Målingerne er gjort op. Det vi kan se, det er i de perioder, hvor luftrenseren er tændt, altså der er partikelniveauet inde i førerhuset markant lavere end de perioder uden. Tal på et stykke papir, men hvad mærker John, når luftrenserne kører? Det har faktisk hjulpet gevaldigt. Jeg sover bedre, jeg føler selv, at jeg er mere udhvilet. Og altså bare generelt, at jeg har også noget bedre vejrtræk. I det hele taget, at det har været skønnere at møde på arbejde og haft mere energi til de forskellige ting.